Hvad så alle sammen, og velkommen til den aller sidste runde af Fantasy Draft her på kanalen. Så jeg skal først og fremmest sige, grunden til at jeg har den her trøje på nu, og når I så kommer ind i videoen, det er bare inden I begynder at skrive så mange kommentarer med det nede i kommentarfeltet. Grunden til at jeg har forskellige trøje på, det er egentlig fordi, at jeg sad og skulle til at redigere videoen, og så fandt jeg ud af, at jeg har faktisk ikke optaget nogen intro. Så jeg blev nødt til at tage en trøje på, og så lige så optage introen, fordi jeg kan ikke bare sidde i bare med at optage en intro, det vil være lidt mærkeligt. Anyways, basically, vi kan se tabellen. Vi har den lige her på skærmen. FIFA Matt med den sejr, han fik over mig i sidste runde, sikrer han altså førstepladsen. Altså, der er ikke nogen af os, der kan nå om, fordi han har 6 point ned, eller hvad hedder det, 5 point ned til andenpladsen. Og der er kun én kamp tilbage, så selvfølgelig kan JK ikke nå ham dernede. Så Matt har sikret sig, hvad kan man sige? For jer, der faktisk ikke ved det, jeg forklarede også lige i sidste slutningen af videoen, at vi går ind og spiller efter når hele selve den her liga er færdig. Så første og andenpladsen skal møde hinanden i en ligesom finalekamp, og tredje og fjerde pladsen skal møde hinanden i en også en slags altså tredje og fjerde bronzekamp, om man vil. Så vi kan sige, at Matt han har jo allerede sikret sig førstepladsen, så det er faktisk det eneste, det går ud på nu, det er egentlig bare, hvem han skal møde i den der første andenpladskamp. Om det skal være JK, Opinji eller mig. Det ser lidt sort ud for mig, fordi jeg skal bruge ikke kun en sejr over Opinji. Jeg skal også have, at Matt han slår JK, og forhåbentlig stort nok, sådan at min målforskel bliver bedre end JK, så det ser meget sort ud for mig i hvert fald, men jeg har en chance nu i hvert fald, jeg har en chance. Opinji, han koster meget godt brug, i hvert fald med et nederlag, så er Opinji ude af første anden plads, altså så kan han ikke nå anden pladsen ligegyldigt hvad. Så det vil faktisk sige, at det afhænger virkelig af den der kamp, af hvem der får den, og ikke mindst selvfølgelig også, om JK slår Matt i sin sidste kamp, så kommer ud på JK's kanal i morgen. Men udover det, så vil jeg egentlig ikke snakke om så meget andet. Igen, vi kan bare lige se tabellen her. Det er sådan, det ser ud. Jeg tænker egentlig bare, at vi hopper direkte ind i videoen med det samme. Let's go! Hey, footstifter! Okay! Det er 2016. Har du aldrig spillet eller spillet før? Fuck you. Det skulle man ikke tro i hvert fald, så skrædder jeg bare. Wow. Jeg laver joken, så andre ikke laver den. Ja, det er fair. Nogen skal jo gøre det. Det er faktisk rigtig nær. Glad at se det hold der. Fucking try hard food champions hold alligevel. Fucking billig. Ja, du har smag. Ej, du har sådan også, der er værd. Ja, sådan han var rimelig god mod Jericho. Ja, han er ikke dårlig. Hvem fanden var det? Nå, det var Kevin De Bruyne, der skulle have to langskudsmål mod mig sidste gang. Nå ja, det var mod dig, at... Nej, Tjernan scorede en af dem, men De Bruyne scorede to mål. Ja, det er sådan, det var. Så er det jo nu. Nå, jamen okay. Jamen, god kamp, Opinji. God kamp. For se, fælde egentlig det bedste, jeg sagde, hvad man ville. Flot. Oh. Ups. What? Hvad? Nej. Hvordan kom du forbi der? Jeg slidede direkte ind i bolden. What the fuck? Og jeg trykkede ikke engang på noget. Det var, jeg går lige. Lad være. Fuck sig. Gemmer. Ja, sådan. Ej, lad være. Ja, tager den lige. Lad være, det er en aflevering. What, man? Det giver ingen mening. Jeg ser ham. Aguero. Første mål i sagen, Opinji. Nej, men han scorede han egentlig mod Matt. Det skal jeg ikke kunne se. Jeg ved ikke. Jeg tror faktisk, han scorede mod Matt. Men okay. Aguero, he's back. Aguero har været ligesom Zlatan for dig. Han har været min værste fucking spiller. Ja, jeg gjorde en skid. Så tager han ikke den der. Okay. Ind på ham. Jeg kan også bare løbe udenom ham. Kom nu. Miki, jeg er i det med det samme. Fuck sake. Vi er tilbage. Det er dumt. Han er sikkert ikke lagt for min bedste spillere. Kæft, han er god. Ja, men Kitalian har været spil. Sindssyg. Okay. Nej. Ikke det der 1-2 fisk. David. Fælde. Nej, så tryk. Jeg havde tryk. At du afløber med fælde ind i. Nej. Brune. Ja, yeah, what a goal. Ja, men se, når jeg burde egentlig bare afløbe med fælde ind i, tror jeg faktisk, fordi at... Hvis jeg har skudt med ham derfor, så har han nok ikke fået et mål ud af det. Det er ikke sikkert, at sige sådan. Jamen, det var mod dig i første kamp, var det ikke? Var det? Nej, det var rent fair play på sådan alt. Det der med, hvor vi altid gav den væk. What? A shot. Det var langt udefra. Okay. Men det var det fair play. Præcis, det der, vi altid gav den væk. Ja. Ja, det går ind. Hvordan går det? Hvordan laver jeg Kasper Schmeichel? Schmeichel, du skal bare hoppe, og så tage den i hænden. Hvad laver han? Det kan jeg så mange gange blive discardet efter, sagde han. Jeg er så fucking hårdt discardet, jeg mener det. Jeg discarder ham. Jeg går ind efter den kamp her, og discarder ham. Hold kæft. En faggot, mand. Det har virkelig ikke... Det var ikke kønt, det der. Hvor har den været shit? Man skal prøves. Selvfølgelig. Ej, det var læst, den der. Ja, det var ikke. Nej, forlæng. Jeg ved ikke, om jeg skulle have prøvet den. Nej.
Nej. Ronaldo. Oh, what a save. Ja, det var virkelig godt sparket også. Spil faktisk væk. Hold da kæft. Dæk den store. Den der, jeg lærer clearen bold. Farlig spil, Opinji. Og så ligger man så bare lige så konge der. What the hell? Du har flækket det der. Åh, der er ikke noget. Let's go. Åh, var det ikke. Nej. What the hell, man. Fælde. Hvorfor spiller, har du flyttet rundt på, så han står forrest eller hvad? Oh. Det har jeg ikke, men han står der bare på fisker. Det er sådan, det skal gøres, Fellini. Ja. Det er sådan, det skal gøres, mand. Come on, John. Farligt spil. Farligt. Og så den der. Au. Lad være. Det skal du ikke komme ud af. Please. Nej. Kyle Walker, what a beast. Og så trækker Slatsen sig. Hvad laver han nu? Den ligger. Please. Den ligger. Okay. Lala. Oh, nej. Kan du løbe? Here we go. Hvor er forsvaret? Jeg ved ikke, hvorfor gør det? Hvorfor gør jeg det? Nej, Opinji. Jeg tænkte, at det var sikkert, at han var sådan ude, tænkte bare, at jeg skal bare placere den over nej. I hjørnet. Nej, Opinji. Åh, det er men fair play, du sparker den ud, fordi jeg ikke har noget forsvar med hjemme. Ja, det er det. Hold det. Come on, Fælle. Okay, ja, tak, Fælle. Det er det der, det kan han sgu. Det var med Gjerm. Jeg tror, jeg havde det. Offside. Ronaldo! Dammit. Jeg skal ikke klamme sætte pisse dig. Nej, jeg vil ikke. Ja, tak. Nej, hvor fuck laver jeg? Jeg rater ikke, at du ikke tog skud, der vil følge ind. De Bruyne. Hvorfor sparker han så godt? Ja, hvorfor gør han egentlig det? Nej. Rejst op, please. Jeg magter det ikke. Zlatan! Nej! Rammer stolpen! Nej, Opinji. Det var the chance. Ja, efter 89-90 stykker. Nej, jeg troede seriøst, jeg havde den. Tænkte, den that was the chance, og nu kan jeg komme op og få en chance. Fuck's sake. Nej. Jeg lyder sådan skidt af mod dig, faktisk. Men, ja. Ses. En sindssyg takling alligevel. What a tackle. Giv mig den der. Giv mig den chance. Hvad er den aflevering der? Giv mig den chance. Kom on. Ah, clear den. Du clear den, Opinji, hvor du er kedelig. Vi fik de woke up, vi ikke nogen som helst kunne bruge til noget som helst, Opinji. Overhovedet ikke. Så det var fedt. Ja, det var mega, mega fedt. Jeg må så sige, Opinji, det var en fed kamp. Det var en super, super fed kamp. Kun på det første halvleg, men... Ja. True. Men tæt. Meget tæt. Nå. Ja. Well, som I kan se, så blev det altså 2-2-1. Resultat som Opinji måske faktisk godt kan bruge til noget. Hvis jeg er heldig, så kan jeg. Hvis JK taber med stort nok til Matt, så bliver du faktisk nummer 2. Ja, så det er ikke fordi, det er så slemt resultat, men selvfølgelig, du har nok det resultat, vi begge to kunne bruge til aller mindst. En sejr for mig kunne jeg måske have brugt. En sejr for dig kunne det i hvert fald rigtig, rigtig godt have brugt. Ja. Så det er sådan lidt med. Men jeg må i hvert fald sige, det var en fed kamp. Og det var rigtig, rigtig fed kamp. Skud ud fra, der var AIDS, der var alting, du kunne forvente i en Food Champions kamp. Så det var i hvert fald rigtig fedt. Helt sikkert. Men det vil faktisk sige, det er jo afslutningen på sagen fra min side, indtil at vi går i de, hvad kan man sige, afgørende runder. Ja. Hvis for jer, der ikke ved det helt præcis, det går egentlig bare ud på, I kan se på stillingen nu her, at første og anden pladsen, de skal møde hinanden i en playoff over 2 kampe, og vinderne, den er ligesom vinderne af det hele. Og tredje og fjerdepladsen skal også møde hinanden i en, hvad kan man sige, tredje og fjerdeplads kamp, og vinderne den får selvfølgelig, ja, tredjepladsen i. Som, det giver selvfølgelig mening. Så der kommer til, det kommer ikke til at være helt slut, men det kommer til selvfølgelig at være slutningen på selve ligaen. Nu skal vi egentlig bare det, vi kalder playoff eller whatever. Ja. Vi kan kalde det slutspillet et eller andet sted. Jo. Der er også lige en ting, jeg vil sige. Vent, det betyder jo rent faktisk, at jeg ikke kan discard Smackle endnu. Ja, ikke, ellers skal du få købe en ny lad sidst. Fuck, jeg havde faktisk tænkt mig at gøre det. Så vil jeg gøre det. Fuck sick, så må jeg vente til efter det. Men mindre han laver en vild et eller andet fucking præstation på et eller andet tidspunkt, så beholder jeg. Men i hvert fald, det var en fantastisk afslutning, så det vil sige, at JK og matchkamp, den udkommer så i morgen på JK's kanal, så vær sikker på, at I går ind og får set den kamp, så I kan se, ligesom, altså, hvordan bliver slutningen. Man kan sige, at jeg er sikret mig at skulle spille de her tredje og fjerdeplads kampe, men den, du skal spille første og anden plads kampene mellem Opinji og JK, bliver i hvert fald utrolig spændende. Så hvis I gerne vil vide, hvem det bliver, så sørg for at tjekke JK's video ud på hans kanal i morgen. Og så efter det begynder vi, som sagt, på det der slutspil. Der er, jeg ved ikke helt hvornår. Måske lige en dags pause eller hvad det var. Ja, vi ser på det. Vi får det lidt ud. Det finder vi ud af. I hvert fald,
Husk selvfølgelig også at tjekke Opinji ud. Der er en link til ham nede i beskrivelsen. Jeg ved ikke hvorfor, at sådan over halvdelen af mine point, faktisk 4 ud af mine 5 point, var mod Opinji. Ja, det er skørt. Så jeg håber lidt, at Opinji bliver nummer 3, så jeg måske har en faktisk ikke får smæk i en 3. fjerdeplads kamp. Ja, det kunne blive ret tæt i en 3. fjerdeplads kamp. Det kunne blive en spændende 3. fjerdeplads kamp, faktisk. Helt sikkert. Men i hvert fald, Opinji som sagt, tjek ham ud i beskrivelsen, også JK og Matt for den sags skyld. Og udover det, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi at I som alle sammen, hvis I nød videoen, så kan I selvfølgelig ikke at smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.